På PC kan du efterhånden spille alt imellem himmel og jord. I hvert fald hvis alt imellem himmel og jord er underlige små dumme spil. Johannes han har endnu engang gravet dybt, dybt ned i Steams skattekisten og fundet noget rigtig guf frem til jer. Så er det igen tid til at undersøge de nyeste indie-titler til din PC. Jeg har denne gang valgt tre spil ud, der alle på den ene eller anden måde leger med sci-fi-elementer. Denne gang skal vi kigge på Lifeless Planet, Monochroma og Distant Worlds Universe. I Monochroma forsøger du at redde din bror ved at bære ham igennem en skræmmende dystopisk og semifuturistisk verden drænet for farver. Det visuelle udtryk i spillet er meget distinkt, da spillet primært består af gråtoner. Det eneste modstykke til den grå verden er en stærk rød farve, der oplyser enkelte elementer i verdenen og dit eget flammende røde halstørklæde. Spillet er grundlæggende et ret simpelt platformspil, hvor man løser en række gåder for at fragte sin bror sikkert gennem et område. Løser man gåden forkert, har det typisk ret voldsomme konsekvenser for brugeren, der ikke rigtig bidrager til at komme sikkert gennem de forskellige rum. Det er umuligt ikke at komme til at tænke på Limbo, når man spiller Monochroma, men desværre er det netop i sammenligning med dette spil, at Monochroma begynder at vise sine mindre heldige sider frem. Som platformspil er Monochroma desværre ikke særlig godt, og det er et rimelig stort problem, når spillet stort set kun består af at hoppe rundt og løse gåder. Styringen er simpelthen alt for dårlig til at kunne bære spillets ellers udmærkede gåder, og jeg blev flere gange undervejs enormt frustreret over alle de gange, jeg døde på grund af spillets mangler. Sammenlignet med Limbo, hvor den stærke visuelle side integreres med velfungerende styring og spændende gåder, har Monochroma desværre kun en interessant visuel fortælling at byde på. Som spil fungerer det bare ikke rigtigt, selvom intentionerne bestemt er gode. Hvis du altid har drømt om at udforske fremmede planeter, kan du i Lifeless Planet få udlevet din noget urealistiske drøm. Som en nuttet lille astronaut nødlander du på en fremmed planet og prøver i første omgang bare på at overleve. Well, I have a volunteer crew of very skilled and focused individuals. We all have a deep desire to explore. Hurtigt finder man dog ud af, at der foregår noget temmelig mærkeligt på den ellers skolde planet. Sovjetimperiet har åbenbart været her før, og de har etableret en temmelig 80-agtig koloni. Noget er også gået helt galt, og pludselig er man involveret i et ret omfattende ambitiøst plot om rumvæsner, Rusland og sære portaler. What is the point of all this? Lifeless Planet er primært en platformer, hvor man forsøger at navigere sig rundt på planeten. Heldigvis er styringen ret god og præcis, så udfordringen opstår primært, når man forsøger at danne sig et overblik over, hvor man skal hen. Visuelt er Lifeless Planet simpelt, men spillet har alligevel en interessant og ret anderledes æstetik. Det er spændende at udforske planeten, og man befinder sig aldrig i det samme miljø i særlig lang tid ad gangen. Desværre ender spillet også med at være lidt for ambitiøst og langt, hvilket spillets simple gameplay-mekanismer ikke helt kan bære. Plottet kører hurtigt ud af en ret fjollet tangent, uden helt at føre nogen vegne, men som en interessant og unik oplevelse er Lifeless Planet bestemt et kig værd. Our folly was our undoing.
I modsætning til Lifeless Planet og Monochroma er Distant Worlds Universe et overvældende ambitiøst og gigantisk projekt. Genremæssigt befinder vi os i den klassiske 4X-genre i stil med klassikere som Masters of Orion og Galactic Civilizations. Distant Worlds Universe er en samling af de tidligere udgivelser i Distant Worlds-serien, og det betyder, at man får ekstremt mange forskellige spilmuligheder med i pakken. Det er muligt at hoppe gnidningsfrit mellem alle de forskellige tidsaldre i mytologien, og der er et utal af mere eller mindre bizarre racer at vælge imellem. Min favoritrace må være de søde frømænd, der fokuserer på at opbygge et utopisk paradis, men du kan også være nuttede hundemonstre eller ulækre insekter. Alle disse forskellige racer støder man selvfølgelig også på undervejs i spillet, og det er nu op til spilleren at vælge, om man vil bekrige dem eller forsøge at opbygge skrøbelige alliancer. Distant Worlds er et utroligt komplekst spil, og det kan være vanskeligt at sætte sig ind i de forskellige funktioner. Det er både spillets store styrke, men også en væsentlig svaghed, for det tager virkelig lang tid at lære de forskellige systemer at kende. Heldigvis er det muligt at automatisere alt i spillet, så man langsomt kan lære, hvordan man håndterer hver af de forskellige systemer. Det kan også anbefales at følge en af de detaljerede tutorials, man kan finde på nettet, hvor man forholdsvis nænsomt bliver introduceret for systemerne. Distant Worlds Universe er et fremragende strategispil, der rangerer helt oppe blandt de allerbedste sci-fi strategispil. Hvis man har mod på at sætte sig ind i de forskellige systemer, er der utrolig meget indhold med i pakken. Grafisk er spillet ikke særlig poleret, men elsker du tabeller og teksttunge menuer, så vil du også elske Distant Worlds Universe.